Det var et lille slotshotel på Møn, der fik Frederik Nørgaard her til at vende hjem til Danmark efter mange år i udlandet. Da han besøgte hotellet tæt på Klinten, som var til salg, stod drømmene pludselig i kø. Sidste år i slutningen af oktober, der kom jeg her og virkelig nød det her rum og følte en slags stilhed, smukhed og underlig nok følte mig meget, følte det kunne også være et hjem. Det startede ligesom en drøm om mig i slottet. Vores område er fyldt med gode idéer og skabertrang. Og i den her serie, der skal vi møde nogle af dem, der har besluttet, at noget særligt er vigtigt i deres tilværelse. Nogle af dem, der har fulgt deres drømme. Denne gang er jeg taget ud til skoven ved Møns Klint, for det lille slotshotel Liselund Ny Slot, det var nemlig det, der fik Frederik Nørgaard til at vende tilbage til Danmark, efter at have boet i udlandet i mange år. Flot indgang med utrolig terrassearbejde, og så selvfølgelig loftet og lysekroner, og det er en flot måde at komme ind på et slot. Jamen altså som barn, min mor, hun var jo født i Stubbekøbing, som ikke er så langt derfra. Og hver år, der tog vi jo ned til Møns Klint. Det var en stor oplevelse. Ja. Altså at gå fra at se det her slot som lille barn, og så kunne komme ind og overhovedet se det, og den flotte patina, den har. Som skal bevares, og det her skal være, for mig er det en bevarelsesopgave. Og det skal være den samme oplevelse, synes jeg, at man ikke går ind og ser helt friske gulve og sådan noget. Det er, du får et rigtigt slot, du kommer ind til. Da jeg først så, at slottet var averteret, der sagde jeg til min partner, at ved du hvad, har du ikke lyst til at flyve ud næste uge og se på et slot til salg? Og hun sagde, Frederik, er du sindssyg? Vi fløj herned, og vi gik rundt, og vi forelskede os i stedet. Hun sagde, det her, det er drøm. Det her, det er helt klart mit favoritrum, og det her, synes jeg, har det bedste lys i hele slottet, og vi har så lavet det om til, at folk kan sidde her og have middag også. Og ligesom se folks reaktion på at sidde, når solen går ned med et godt glas vin og en fin middag, det gør mig glad. Altså den måde, jeg tog beslutningen på til sidst, det var, at jeg vil have det åbent, hotellet og restauranten, fra april til oktober. Så at det jeg ligesom kunne føle, at det kan jeg godt klare at køre det her, lad os sige 6 måneder ud af året. Jamen altså, det er jo vigtigt for mig, specielt lige den her tid, at føle, hvad er det, folk kommer for at opleve. Og der kan jeg ligesom slibe den kniv lige som den skal. Det kan du ikke, hvis du hyrer en til det. Og det siger folk også. De siger, at du har interesse i det hele. Jeg vælger vinen. Jeg har valgt menuen. Bestikket. Glasene er generøse. Ja. Og jeg vil ikke have sådan, du ved, det skal være som min ven sagde, hvad er det for et hotel, du vil bygge? Så siger jeg, det jeg vil bo på. Jeg er født inde i vores stue i Allerød, lige uden for København, hvor jeg voksede op med 2 forældre, som var meget eventyrlystige, og min far skrev meget om at rejse. Kom så! Og jeg drømte selvfølgelig om Tenerife og Rom og Paris. Kom så! Så da jeg begyndte at sætte sammen, ligesom at verden skal ses, det første jeg tænkte var, at jeg ville til USA. Kom. Jeg arbejdede som tømrer fra 18 til 21, mistede mit job, startede mit firma, og det har jeg haft lige siden jeg var 21. Aldrig arbejdet for nogen siden. Både hunderne og hannerne, de bor helt op i træerne. Så sov op i tårnet,
så ligger du på deres niveau. Og de sidder jo meget med territorier og snakker fra det ene træ til det andet. Og det er, altså jeg synes, det er jo smukt, ikke? Og så ulen, men altså selvfølgelig, der er folk, der beklager sig. De siger, der er for meget støj om natten. De kan ikke sove. Så siger de, det skal I ikke betale ekstra for. Hvad tænkte du første gang, du kom herop? Det er jo en oplevelse at komme hen i det rum her. Det er, altså, nu er du helt op i toppen af træerne. Hvor specielt om eftermiddagen, der kan man jo høre solsortene, og så får du, havet ligger jo kun lige et par minutter der, så du har hav og skov. Det er smukt. Det er umådeligt smukt. Hvor mange år har du tilbragt i udlandet? De sidste 45 år har jeg tilbragt i udlandet. I mellemtiden, der er jo en kæmpe ballon med ting. Jeg har lavet tv, som jeg siger, jeg har rejst, og jeg har skrevet, og jeg har arbejdet i restauranter. Jeg har bygget mange huse for mig selv. Jeg har også bygget masser af restauranter for andre, og alle mulige ting. Så det er meget, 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 meget blandet pose. Ildstederne, som er i alle rummene, var bygget i Danmark, og er helt utrolige i min. Altså, hver af dem er forskellige, og det var den måde, at slottet var varmet op på. Fungerer de her kakkelovne, der står rundt omkring? Har I prøvet Der er at bruge ikke dem? nogen af kakkelovnene, der bliver brugt i dag, og de fungerer ikke. Og grunden for det er, at for ikke at røre strukturen, så er alle skorstenene, de bliver brugt til kloakering. Det er der, hvor alle rørene går igennem. Og kabler og elektrisk osv. Men det vil være alt for farligt i dag at bruge de her. Enten med træ eller kul. Det vil jeg ikke kunne... det vil jeg sige, det er en stor chance for, at det vil brænde ned. Hvad er det for et udtryk, du gerne vil skabe? Altså, jeg synes, at hele hotellet og bygningen generelt skal have møbler fra 1800-tallet og kunst fra 1800-tallet. Og det skal være i den stil, det var, hvilket var, at man reflekterede naturen. Man skal også ligesom føle, at man har noget at bringe. Altså selve drømmen om at eje et slot, det kan jeg ikke sige, der har været dreven for mig. Overhovedet ikke. Jeg føler mere, at det er nu i den lille tid, jeg har tilbage, der kan jeg være den person, der holder det her åben for andre. Og vi ser jo børn, og vi ser folk, der kommer ind og spiser, der sidder og græder. Det er så smukt, ikke? Og vi med stearinlys, så det er jo også en eller anden... Er det min drøm, eller er det noget, man deler med andre? Og der føler jeg virkelig, at når stemningen er her, og maden er god, og vinen er fantastisk, og folk kommer jo tit og fortæller os, det her var det første gang, de kyssede deres kone, eller de var hernede. Så ja, det er en ære at være her, vil jeg sige. Jeg er en sammensat person, som er utrolig eventyrlyst, og som gerne vil hjem. Og jeg vil ikke bare hjem, men jeg vil hjem til et eller andet sted, der virkelig kunne inspirere mig. Og af alle de steder, jeg besøgte, også i Jylland, der landede jeg her og sagde, her, der føler jeg mig hjemme. Sikken udsigt der er, hva'? Når man kigger nedover. Det er helt vildt. Den natur, og hvis jeg kunne vælge en adresse på hele jorden, hvor jeg har været, meget fine steder, det vil her. Det er mit drømmested at bo. Og hvad er næste drøm så? Det næste drøm? Okay. Den er god. Det er et godt spørgsmål. Hvad er den næste drøm? Altså, måske at lade min sjæl falde lidt til ro her. Og måske føle den der danskhed, som jeg har mistet lidt over årene. Måske er det at finde den tilbage til, hvor jeg kom fra. Jeg er ikke helt sikker. Men det er et godt spørgsmål. Nu får jeg tårer i øjnene.